Tomme net i dag, fyldte net i morgen. Ikke som man siger. Jeg vil spise jeres grøntsager. Kom nu, Elias. Godt arbejde, drenge. Desværre så var havet ikke rigtig stået op. Nej, heller ikke i dag, var jeg. Ikke som man siger. Hvad gør du? Brug dine kræfter på havet, så kan du være, du får en fyldt kuvert. Dagsøen på bordet. Kom. Ses. Hold nu kæft, mand. Skal jeg flå dig for en dagsyge også nu, eller hvad? Luk røven. Du skal sige til ham, Oliver, at han skylder mig penge på sidst, okay? Så fucking nakker jeg ham. Nå, men hjem og han bide mad. Ellers tak, du. Oliver har et eller andet arrangement i aften, han skal spille til. Jeg har lovet ham at spille noget guitar. Er du sikker bare, Oliver? Jeg tror ikke, du gad det der. Fint. Ses i morgen. Få nu smurt den kæde. Hey, hvad fanden sker der? Hvad laver du? Hvad? Det hedder et arbejde. Har du hørt om det? Er du klar meget røv, jeg har suttet på at få dit job? Hvad? Jamen, jeg troede godt, du kunne lide at sutte røv. Prøv lige at lukke her. Nej, skriv med dig. Jo, det er Susanne Taylor, der står der. Vince Taylors enke og hans producer Patrick, der har lavet alle hans største hits. De kan fikse alt. Vi snakker de største scener i hele landet. Forstår du det? Forstår jeg godt. Gør du det? Har du mine penge? Værsgo. 2.000. Tak. Vi to. Vi ejer den scene her. Nu går vi derhen, og så giver vi en fucking kasse. Forstår du det? Modtaget. Godt. Du ejer den scene. Fuldstændig. Det er godt, det her. Vil du lige have en tone? Hvad? Ja. Første linje. Ja. What the hell you talking about? Nej? Husk at blive nede i broen. Gem falsetten til kvæden. You know I was playing my part. Hey, tak fordi du hjælper med det her. En kæmpe chance for mig. Nu gør det, mand. Godt. Jeg er klar. Ja, god aften alle sammen. God aften. Det ser fantastisk ud. Mit navn, det er Oliver og Susanne. Den her sang, den går til dig. Tak. What the hell you talking about, love? I thought I was doing this for us. You know I just played my part. You said if you leave me for that world, I won't be here when you return. Can we just go back to start? Just hold me and say you're not leaving this way, 'cause I'm about to lose my mind. This mess that I made, don't you say it's too late. Can I die in your arms one last time? All my mistakes, they led me straight into you. Remember you said to me, regret is for fools. Been crashing and burning like I always do. But all my mistakes, they led me straight into you. I messed up like I do, but regret is for fools.
Now I praise my mistakes, 'cause they led me to you. Yeah, they led me to you. Hey! Du kan simpelthen ikke skride nu. Du er nødt til lige at høre, hvad hun synes om det. Det er fint, Oliver. Gå ind og hør, hvad hun synes om det. Hey, du skal med, for fanden. Hey! Var det dig eller mig, der skulle synge? Seriøst? Okay, jeg fuckede op. Og du reddede mit røv derinde, og du var pissegod. Okay? Hvad fanden er dit problem? Mit problem? Ja. Mit problem er, Oliver, du hiver mig op på en scene foran 100 fucking mennesker, og så lader du mig hænge. Så skal jeg stå der og være til grin og redde din røv. Fordi du ikke kan dit pis. Slap af. Det var dit fucking job, det Det her. er nu godt. Slap af nu. Hvad? Det er dig og mig. Er det det? Ja, det er det. Hey. Jeg vil dø for dig, okay? Du er min bedste ven. Hold nu din kæft. Hold da selv kæft. Hvis vi ikke har noget at dø for, hvad fanden lever vi så for? Hvad? Godnat. Kom nu, mand. Men se nu her, mand. Der er Nick og Jay. Hvad sker der? Pis nu af med dig, Dennis. Hold kæft, mand. Så tøserne i byen. Hallo? Jeg har prøvet at få fat på dig hele dagen, mand. Hvad laver du? Ikke noget. Ikke noget. Ved ikke. Det ved du ikke. Du kommer og spiller hos mig, og så taber du, og så betaler du ikke tilbage. Hvad fanden tænker du på, mand? Har du brugt alle dine fars penge? Hvad med det, du har? Skal jeg lige se på det, eller hvad? Skrid for dig. Okay, mand. Han er rigtig sej, hva'? Hvad? Skal du have den her i fucking sækken, mand? Dennis, ved du hvad? Hey! Slip mig! Ødelægger din fødselsdagsfest. Du ved godt, hvem min mand var, ikke? 22 år som nummer 1. 16 platinplader. Større salgstal end resten af top 10 til sammen. Wow. Det er godt nok flot. Den sang I sang i aften. Hvem af jer har skrevet den? Nej. Ved du, hvor længe siden jeg har hørt noget godt, siden han døde? Hvad er det, du vil? Hvorfor er du her? Jeg kan godt få det ud herfra. Men det kræver, at du starter et lille forløb hos mig. 10.000 for en uge. Du kan bare komme og hænge lidt ud. Så ser vi, hvordan det går. Ses i morgen. Hey, du har ringet til Oliver. Lad være med at lægge en besked. Hallo? Det er mig. Ja? Hvad sker der? Hvorfor tager du ikke din telefon? Hvad der sker? Hvad fanden tror du selv, Lilian? Jeg er i Hamburg, ikke? Det er det, der sker på min fars kontor. Smid mig ned efter dit fucking stunt. Oliver, jeg prøvede bare at hjælpe, ikke? Hjælpe? Okay. Super hjælp. God ven. Jeg sagde til dig, at du skulle lade ham være, ikke?
Nu ved min far, jeg har en spillegænst. De fucking taber på grund af dig. Lad være med at ringe til mig, okay? Olli. Hvad fanden er det, du laver? Jeg troede, vi var færdige med det pis. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Dennis, han ligger derhjemme med et ansigt, der ligner 5 kilo fiskefars. Han kunne virkelig ikke lide koncerten. Hvis du ryger ind, ikke, så kan jeg ikke have dig ansat. Så ryger båden, og du kommer aldrig afsted. Hun har tilbudt mig et job. Hvem? Den der Susanne. Hvorfor fanden er du så stadig her? Fuck det der pis. Jeg skal ikke have noget med hende der at gøre. Du betaler nok lidt bedre, end jeg gør. Du kan bruge det på båden. Eller købe noget til mig, jeg kan godt bruge en vogn mere. Du kan få en revhæl til antenne. Vi skal have de her kasser ind i morgen. Ja, dem der. Er du sindssyg kasse, mand? Hvad skal vi aflevere her? Dig. Hold nu kæft. Luk røven, sidst. Nej, du skal lukke røven. Så skal du lette den, og så skal du gå derind. Se på. Elia. Jeg bliver snart 48. Jeg kommer til at slæbe kasser ind til de ben, de knækker sammen under mig. Det derinde, det er din chance. Nej, det er det fandme ikke. Jo, det er. Nej. Jo. Nej. Jo, det er. Og pisse sig af med dig. Du fyrer. Du kan sgu da ikke fyre mig. Det har jeg så lige gjort. Nej, det har du fandme ikke. Ud! Du er seriøs lige nu? Ja. De kommer til at savne de der gamle ben, de gør. Så må jeg få en protese. Sådan. Hvor skal du hen? Jeg skal afsted. Jeg skal tilbage til London. Jeg er alt muligt, jeg skal nå. Jamen, du er lige kommet. Vi har jo slet ikke fået talt. Det var Patrick, der bad mig komme. Okay? Det var godt at se dig. Tillykke med fødselsdagen. Der er jo ikke noget job i London, vel? Jeg har talt med John. Han har ikke set dig flere måneder. Jeg har heller ikke kunne få fat på dig. Hvor har du været? Vi ses. Lili. Hej, Elliot. Kom ind. Godt, du kunne komme. Hvad laver han her? Jeg har bare lovet Julie nede på stationen, at han kunne komme her og lære lidt om at opføre sig ordentligt. Men du skal ikke kigge på mig. Lad os se, hvad der sker. Måske kan han lave lidt musik, mens han er her. Måske kunne du blive. Producere. Det er så typisk dig. Du hørte det samme, som jeg gjorde. Det, jeg har hørt, det har jeg hørt før. Han har ingen skoling, ingen retning. Han er en fuld fisker med en guitar. No offense. Men han kan synge, og han kan skrive. Og du er den bedste producer, jeg kender. Hyggeligt. Er det noget, jeg kan gøre, eller? Du kan stoppe med at spille så skide smart. Og så kan du begynde at gøre, hvad hun siger.
Ikke? Se, hvad han kan. Hvis det er noget lort, så går der stadig et fly på mandag. Er det det, du vil? Nej. Hvorfor er du her så? For pengenes skyld. Tag en guitar. Hvad vel? Spil. Hvad skal jeg spille? Hvad du egentlig føler for. Må jeg tage en guitar? Mm. Godmorgen. Birthday kid. Godmorgen. Ja, jeg blev helt shit-faced i går. Hvorfor laver han her? Så nej. Hvad tænker du? Hun har brug for at lykkes med noget. Ja, Sus, det kan jeg godt forstå. Jeg tror, de to kan noget med hinanden, hvis vi hjælper dem lidt. Ja, men så ham der... Jeg mener... Han er ikke nogen vinsttaler, ham der. Det er der ingen, der er. Nej. Du fik hende hjem. Og du vil have han til at blive. What are you talking about, love? I thought I was doing this for us. You know I just played my part. Kan du ikke spille andre sange end den? Jo. Ja? Ja. Du skrev andre sange end den? Masser. Okay. Jamen, så spil nogen. I just gotta let you know, baby, you're beautiful. Baby, you're original. Hvad er der? Hvad hedder den sang? Den hedder Original. Det er fandme det mest uoriginale, jeg længere har hørt. Okay. Meget godt hørt efter 8 sekunder, synes jeg. Du kan synge. Bare syng noget, som har betydning for dig. Noget, som gør dig glad, eller noget, som gør ondt. Det skulle du bare have sagt. Tak for i dag. Ja, selv tak. Jeg synes også, det har været en god dag.
If you have nothing to die for, what are you even alive for? It hurts. Godmorgen. Har du været længe? 4 timer. Du kommer 4 timer for sent. Hvorfor er du her? Hvorfor er du? Fordi min mor tror, du kan noget. Det tror jeg ikke. Jeg tror, du spiller tid. En over den egen. Nå. Hvorfor er du her så? Det spørger jeg også mig selv om. Måske fordi jeg i et svagt øjeblik troede, der gemte sig et eller andet nedenunder den der dumme, smarte attitude. Du tror måske selv, du er skide smart. Gør du ikke det? If you have nothing to die for, what are you even alive for? Yeah, there's birds in the trees and they singing for me when the night falls. That the sunrise won't be nothing like yesterday. Hvordan går det? Han kan synge. Men han tør ikke. Han holder mig totalt på afstand. Man holder sig selv på afstand. Men der er noget. Jeg tænker mere på, hvordan det går med dig. Fint. Det går fint med mig. Lili, kan vi Stop. Han kan ikke her. Det er Vincent Taylors studie. Han er totalt presset over det. Hele den vægt. Det er svært. Hvad tænker du?
Bor du på den her? Nej, jeg kom bare lige forbi og smed tøjet. Prøv at høre. Hvis I skal gøre det her, så skal vi gøre det ordentligt. Ikke mere pis fra dig. Få noget tøj på. Fingrene væk fra min radio. Hører du det der? Det der, det er Rachmaninovs klaverkoncert nummer 2 i C-mol, og jeg hører det. Rak, hvad for noget? Rachmaninov. Rachmaninov? Hvor pokker, det må jeg nok sige. D-mol. C-mol. Det kan godt være, at den er komponeret i C, men det der, vi hører der, det er D-mol. Lyt. Jeg lytter. Hvad med dig, Elliot? Hvor længe har du sunget? Altid, tror jeg. Så længe jeg kan huske. Siden jeg var barn. Har du spillet band? Taget undervisning? Nej, altså... Jeg tror bare, jeg spiller, hvad jeg hører. Tror jeg. Hvordan kan det være, en mand med din stemme står og sorterer hummer nede i havnen? Det er jo fordi, sådan nogen som dig betaler kassen fra det. Touché, ja. Det er også lige meget, hvem du er. Det vigtige er, hvem du kan blive. Så hvad er planen? Vi skal have en demo. Rolig nu. Vi har en bro. En bro er ikke en sang. Vi skal have vers og omkvæd. Det kommer. Altså... Patrick har mindst 10 liggende i skuffen. Var det dig eller mig, der skal producere? Barbecue, lidt mere barbecue up in this. Sådan. Så. Værsgo. Her vil du have lidt det. Okay, det var hugget. Det var så fucking crazy, bro. Stagen var helt packed, og det var liksom riots derinde, du ved. Og det var lige så mange mennesker udenfor, som ikke havde fået billet. Og Vince, han var in the zone, han var fyret ned i næsten 3 timer uden stop. Og vi, the idiots, stod i lufthavn, og vi stod og ventede på ham. Kan du huske det, Lili? Vi skulle med middagsflyveren tilbage til Europa. Kan du huske det? Hvad var det? Du var måske 14-15, ikke? Nej, jeg var 9. 9? Nej. Jo, jeg blev 10 næste dag. Det var derfor, vi skulle hjem. Altså, vi står i lufthavnen, og så kommer han aldrig. Han var taget ud til parken midt i byen og kørte en helt fuld koncert for alle dem, der ikke var kommet ind på stadion. Hele natten. Vi kom først afsted næste dag, og han kørte direkte videre til et kæmpe job i Berlin på min 10-års fødselsdag. Ja, han var meget dedikeret. Altså, det her liv, det kræver, at man kan prioritere arbejdet og præstere under pres. Det forstod din far, og det er jeg sikker på, at du også gør. Jeg hørte du fars sange, det var lort til sidst, fordi han prioriterede arbejde så længe, han tabte sig selv undervejs. Man kan ikke køre det her liv, og så have en familie samtidig. Det kan man godt. Man skal bare beslutte sig for det. Din far traf sin egen valg. Ja, du stoppede ham aldrig. Lili. Ikke da han skrev fra min fødselsdag. Ikke da han tog 3 år at sidde uden os. Og ikke da han sprang. Lili.
Godmorgen. I faldt altid i søvn sammen. Hvor var du henne den nat? Telefonen fra hans hotelværelse. Ringede til dig mange gange den nat, hvor han... Prøv at høre. Hvorfor tog du den ikke? Godmorgen. Morgen. Prøv lige at spille første vers. Just like an ocean has its waves. Har du selv lagt den der guitar på? Ej, fedt. Har du lige lavet det her? Ja. Sygt. Vi starter på broen. Broen? Okay? Okay. Die for. What are you eat fit, man? Det er fedt. Godt arbejde. Begge to. Har du et omkvæd? Nej. Det kommer, når han er klar. Næste skridt er at tiltrække bud fra et pladeselskab. Den bedste måde at gøre det på er at vise, at du har et publikum. Ja. Vi poster sangen på alle profiler og platforme, tænker jeg, og så ser vi, hvad den kan. Jeg har ikke nogen profiler. Nej. Vince har 4 millioner følgere. Der er ikke postet noget til dem, siden han døde. Din sang bliver det første. Genius, Sus. Okay, vi skal have lavet en live-indspilning af dig, hvor du synger sangen til kamera, og så lægger vi den op, linker til demoen. Prøv at vente, en live-indspilning, hvad mener du? Ja, altså bare en indspilning, hvor du Du synger sagde sangen. 10.000 for en uge. For at slippe for spillet. Kom og hæng lidt ud. Kan du huske det? Tror du bare, du er med på en badebillet? Tror du bare, du er kommet på familieudflugt? Hyg dig lidt. Gratis kost og logi. Det er ikke for sjovt, det her. Fuck det her. Flot. Lidt. Elliot. Vidste du noget om det der? Nej. Jeg ved godt, man siger åndssvagt ting nogle gange. Nu kæft med det der pis. Elliot, jeg ved, hvad du slås med. Ja, du er. Den lille rige pige fra familien Taylor. Du ved præcis, hvad jeg slås med. Hvor tror du er den eneste i verden, der har haft et fucked up liv? Ha? Hold din kæft. Du har så fucking ondt af dig selv, du har. Du er kun alene i den her verden, fordi du ikke tør give en skid af dig selv. Du ved ikke en skid om, hvem jeg er. Jeg ved, du er en kujon, der spiller sit talent, fordi du er bange. Hvem synger du for, når du synger? En sang findes ikke alene. Den opstår mellem to mennesker. En, der synger, og en, der lytter. Om du står her, eller i studiet, eller på et pakket stadion med mange tusind mennesker, så kan jeg jo ikke bare synge ud i ingenting. Du må vælge en person, eller du må forestille dig en, som du synger til. Som du synger for. Hvis du ikke synger for nogen, så
så er det helt lige meget jo, så findes han ikke. Så findes du ikke. Synes jeg, ærligt talt, jeg ved ikke. Jeg synes, han er en nobody. Det har vi alle sammen været. Nå. Er hun okay? Jeg ved det ikke. Er du okay? Just like an ocean has its waves, I've done things I just can't change. Just like clouds are full of rain, I carry with me all this extra weight. I've got to let it drain. If you have nothing to die for, what are you even alive for? Yeah, there's birds in the trees and they singing for me when the night falls. But the sunrise won't be nothing like yesterday. And you can't call me fool, but I hope this song's for you. It's not quite enough, I'll find another line or two. If I just had someone to sing it to. Holy fucking shit, bro. Vad hände där, mannen? Förstår du min svensk, bro? Fucking lock shit. Vad fan hände där? Superfet. Hey, we're back in business. Hej, jeg hedder Elliot Winter, og jeg er... Ej, hvor shit, bro, come on. Altså, kom igen, lidt mere confidence, okay? You the star, goddammit. Okay? Ja, vi tager fra starten. Lidt mere confidence. Okay, bro. Hej, jeg hedder Elliot Winter, og jeg håber, den her sang den er til dig.
Pas på hovedet der. Smukt. Det var min fars. Er det dig, det her? Jeg var 7. Det var en af de sidste gange, jeg så dem. Hvad skete der med den? De sejlede ud på den her. Det stormede. De faldt i. Ja. Han stod på land i 10 år, mens jeg boede andre steder. Hvad for nogle andre steder? Plejefamilier. 3-4 institutioner. Jeg var vist ikke, hvad siger man, et nemt barn. Har du ikke sejlet siden? Jeg sparer op. Og tænker jeg, at det skal ud. Snart. Forhåbentlig. Okay. Hvorhen? Verden rundt. Hvorfor? Fordi mine forældre aldrig nåede det. Det er ikke så fedt, som folk tror, det der. Verden rundt. Nye mennesker. Nye steder. Nye sprog. Hele tiden. Altid. Hele livet. Og alt bare for at følge en far, som alligevel aldrig var der. Er det derfor, du har den der franske accent? Den er jo ikke fransk. Hvordan døde han? Din far? Han sprang ud fra en balkon på sit hotelværelse. Efter en koncert. Shit. Mm. Kan du huske dem? Ja. Gud, altid sang for mig. Musik alle steder. Altid. Godt. En konkurrence om, hvem der kunne synge højest. Min far sang aldrig for mig. For hele verden. Bare aldrig for mig.
Hold op, du skal ikke kigge på sådan der. Hvad? Hvad? Hvordan? Jeg gør ikke noget. Jo. Jeg håber, du kan lide baked beans. Er de varme? Skal jeg varme dem? Rise and shine, små svin. Vi har ny konge i byen. Hej, skat. Hej. Hej. Hvad laver I to? Hå? Vi spiser mormor. Ja, I spiser mormor, hå? Super romantisk. Ikke? Bro, what the? Holy shit, hvad er det her? Det er baked beans. No, det er ikke baked beans, det er baked asshole. What fuck? Okay, der skal du ikke spise noget med, ved du hvorfor? This song for you er ikke kun for you, Lily. Du har over 500.000 visninger siden i går. Du trender som nummer 1 på YouTube. Du har gået viralt på TikTok. You smashing the shit out of this shit, brother. Hvad betyder det? Goldilocks, det betyder, at du er en fucking stjerne, bro.
Du laver... Nej, jeg laver laver ikke sjov. Nej, bro, det er sandt. You did this, Lily. Yes, it's a done deal. What? Yeah. We have an album to make, okay? Kom nu, you cute fucks. Vi kører det fandme. Yes! Er du klar? Have you ever been dancing through the fields, thinking to yourself, this is too good to be real? Have you ever seen a castle in your dreams? That's what it sometimes feel like to me. Oh, oh. And I know now every part of me says you. So I'm letting go of everything I know it's true. Honey, I'm so high, lost my way. Honey, I'm so wild, about to fail. Hey, hey. Og så er det selvfølgelig for 5. uge i træk. Manden, den tidligere fisker, hitmageren, ham vi ikke kan komme udenom, det er selvfølgelig Elliot Winther. I hope this song is for you. Du kender ham fra TikTok, fra Instagram, du har set ham på YouTube. I hope this song is for you. Kæmpe hit, eksploderet ud af stratosfæren. Det må være en hver mands drøm, det her. Det er crazy. Altså helt ærligt, så tror jeg ikke helt, jeg skal lige forstå, hvad der sker. I can break the rules, but never these change. If you don't love me now, you probably never will. And I know every part of me says you. So I'm letting go of everything I know it's true. Honey, I'm so high, lost my way. Honey, I'm so wild, about to I'm telling you. And I know now every part of me says you. So I'm letting go of everything I know it's true. Honey, I'm so high, lost my way. Honey, I'm so wild, about to fail. Honey, I'm so What the fuck laver du? Jeg skulle da ikke lade min bedste ven i stikken, vel? Hæft, hvor ser du vild ud, mand. Hvad med din far? Fuck ham. Nu skal vi to fyre den af, vi skal. Okay? Rockstjerne. Kom med ind. Nej, jeg tror jeg bare... Det er fint, det gør. Kom. Hey, kom nu. Shit, mand. Du skal lige lufte ud, hva'? Det er på huset, min ven. Er det det? Er det på huset? Hvad sker der, mand? Kæft! Er der galt et handdyr? Hvad så med hende lille der? Hvad med hende? Hvad med hende? Skal hun noget? Hva? Er hun frisk? Ja, hun er frisk. Er hun frisk? Ja, hun er frisk. Hun er dygtig, Olli. Er hun dygtig? Hvad er hun dygtig til? Hvor dygtig er hun? Fuck, hvor nice, hun er dygtig. Ja, tak. Nå, fortæl lige. Hvad fanden skete der egentlig?
Tog hun bare fat i dig, eller hvad? Susanne? Hvornår? Efter jobbet. Mit job? Jeg er nødt til at smutte. Nej. Det er bare lige sådan. Bliv siddende, for helvede. Du er lige kommet, mand. Jeg skal op og synge i morgen. Hold nu kæft. Nu er lige alt det fjappe, der falder ned i hovedet på mig, når du er her. Det er jo for sindssygt, mand. Okay. Hvad? Kæmpe stjerne. Folk elsker dig, mand. Ikke? Og jeg har altid vidst det. Altid. Det har jeg hele tiden sagt. Jeg er bare glad for, at alle kan se det nu. Ja, en fucking stjerne, du er. Man, skål. Ej, se nu der for helvede, mand. Det er jo dit nummer. Ja tak, DJ. Sådan der. Spiller dit nummer. Det er vores sted, det her. Hey, han sidder her, mine damer og herrer. Elliot Winther. Hold hånden. Elliot Winther, mand. Hey. Kom her. Er noget drik? Ja, jeg tog på. Lilligt, mand. Ja. Det er bare just had someone to sing to. De to personer. Ja, de er spot on. Godt er det. De er spot on. Ja. Nå, det spiller meget godt. Hej. Så godt op på den. Hej. Hej. Undskyld, vi kom for sent. Det var Olivers skyld. Nej, det kæft. Det var det sgu da. Hej. Det ser for vildt ud, hvad er det der? Ja, vi har faktisk en del at snakke om i dag. Fortroligt. Ja. Det er fint. Jo, jeg siger ikke noget. Godt. Der er flere selskaber, der er interesseret, så vi skal da bare lave det album i en fart. Hvad har vi? Vi har 7 ud af 10 sange, så jeg tænker, at der er Lili, I laver de sidste 3, og så lander jeg de sidste samtaler imens. Okay. Det er jo for vildt. Godt, og vi har ansat 2 SoMe-konsulenter til at køre din TikTok, Snapchat, Insta og Facebook, og de administrerer dem, og de svarer for dig. Patrick? Yes. Der, bro. Dine shoes, dit tøj. Custom made. Og der har vi din scene, din scenografi, og vi kører det hele i blåt, tænker jeg. Fuck, hvad ser det vildt ud, mand. Og så har vi sorteret dit shoot også. Ja. Og vi synes, de her 3, det er super fede. Ja. Og vi skal bare finde ud af, vælge et albumcover til os, så... Hvad synes du? Jamen, jeg synes... Ja... Jeg ved sgu ikke lige. Er det ikke sådan lidt... Lidt hvad? Du ser jo sur ud, altså. Det der synes jeg er fedt. Det blå. Ja. Super. Hvis du vil dine balls skal på hudrollen, bro. Man kan ikke se dit face der. Jeg tror, bandet har ventet siden kl. 9 nu, så Lili? Ja, men jeg er klar, når alle er der. Jamen, jeg er klar. Lad os komme i gang. Tag det der med. Det synes jeg er fedt. Det passer godt til det der. Super fedt. Elliot? Ja. Det er fint. Han hænger bare ud imens. Ham der, altså. Doch med sig. Darling, for you, darling, for you, I would. I'd do anything, I'd do anything a man should. I will take all the blame when you're cursing my name. Yes, I would. Det er godt, mand. Hvad, det er jo for sindssygt. Han er for vildt, mand. Det er virkelig fedt, mand. Bare sæt dig ned. Hvad? Du forstyrrer. Okay, jeg sagde bare, altså... Du er her, fordi Elliot gerne vil have det. Jeg har ikke brug for, at du er her. Forstår vi hinanden? Hvad? Så bare sæt dig ned.
How'd you like that? Hey. Hej. Hvad så? Fedt, ikke? Mm. Bliver du lige og tager et par tekst med på vokalen? Hvorfor? Du missede et par beats. Come on. Altså, kan du ikke få Patrick til at melodie det, eller selv give det noget tune, eller noget? Hvad? Ja, for helvede, altså. Hey. Vi ses senere, ikke? From the start, here's something. Oh, here's a little toast to my best friend, to my Wonder Woman, to my everything. Would you trust me if I said I'd die for you? Would you look into my eyes and say I do? Would you, baby? Hvorfor er du så heldig lige pludselig? Skal du ikke heldig? Det er du da. Hende der, hun var bare klar på en træ. Det var hun sgu da. Hold nu kæft, kom her. Det kæft, hvor jeg savnet dig, mand. Jaha? Fucking Havnborg, mand. Hvad fanden skulle jeg også lave der? Hvad? Jeg skal være her. Dig og mig, mand. Os to. Alt det der. Vores drømme og sådan noget. Ikke? Jeg skal bare være her. Skal ikke lidt skidt med økonomien? Med økonomien? Hvad med din far? Han har lukket kontoen. What? Han blev pisse sur over, at jeg skrev på kontoret. Han blev god igen, ikke? Det er din far. Nu kæft med min far. Jeg gider det godt lade være. Okay? Jeg gider ikke snakke om ham, mand. Altså, skal jeg gøre noget? Kan vi gøre noget? Du har ikke den slags penge. Hvad skal du bruge? Ikke noget. Ikke noget? Hey. Det der, du har. Det der, du har fået. Det som var vores, ikke? Olli. Hvordan bliver jeg en del af det? Stop. Vi vinder. Vi lovede hinanden, ikke? Det fungerer ikke sådan her. Nå, det gør det ikke. Hvordan fungerer det så? Helge? Er det så bare sådan noget med, at du kan tage andres ord og bruge dem i dine sange? Er det sådan, det fungerer? Det er det, du har gjort. If you got nothing to die for, what are you even alive for? Altså, come on. Er det ikke min hookline, eller hvad? Hvis vi ikke har noget at dø for, hvad fanden lever vi så for? Var det ikke det, jeg sagde til dig? Det mener jeg. Det gør jeg sgu da. Skaff mig med på den plade. Jeg har skrevet alle de sange altid. Du har aldrig skrevet en sang i dit liv. Du har aldrig skrevet så meget som en fucking linje. Og jeg har reddet din røv, Denner. Du stjal min ord, for helvede, så fat det dog! Hvem fanden har du været, hvis det ikke har været for mig? Hvad? Hvor har du været i dit liv, mand? På havnen? Det var mig, der skaffede dig det job. Jeg betalte for, at du skulle komme. Du havde ikke haft en skid, hvis det ikke havde været for mig. Det mindste, du kan gøre, det er kraftedeme at tage mig med. Du lever mit liv, for helvede. Forstår du det? Det er min drøm, mand. Hvad fanden er du, mand? Seriøst? Hvor er du henne? Fuck dig. En sang. Så kan vi glemme alt det her, mand. Så er det bare os. En sang. Det kan du godt. Darling, for you, darling, for you, I would. I'd do anything. I do. Okay, bro. Ja. Jeg
Vi tager det lige igen, okay? Okay. Bare slap af fra toppen. Ja, okay. Ja. Helt sikkert. Cool. Okay. Darling, Det fungerer ikke. Det fungerer ikke. Darling, for you I... En gang til, Olli. En gang til. Det er bare lige noget med teknikken herinde. Få lige styr på det, mand. Darling, for you. Darling, for you I... Olli, ja? Kom så. Hvad sker der? Forfra igen. Bro, jeg er ikke 10 med det her. Darling, for you. Pis det der. Darling, for you I... Igen. Darling, for you. Hold kæft, hvor lyder det. Darling, for you I... Fuck! Hallo, må jeg være med? Gør noget. Altså, kan du ikke tune ham eller noget? Kom her. Bro, de der kan jeg ikke tune. Jeg kan mute ham. Forstår du? Jeg kan replace his ass med en rigtig fucking sanger. Forstår du? Der fungerer. Vi har ikke tid for det her, bro. Kom igen nu. Helmut. Igen, Olli. Kom. Darling, for you. Darling, for you I would. Han skal væk. Hvad fanden laver han her? Oliver er hans eneste ven. Hvad skal jeg gøre? Susanne! Du kan ikke bare køre ham igennem en eller anden skabelone-rutine. Du kan gøre på hvem som helst. Han skal have sig selv med, ellers er det lige meget. Hvem som helst. Han er ikke far. Du kan ikke gøre ham til far. Far er væk. Jeg gav dig den her opgave, fordi jeg troede, at du kunne klare det. Hvis ikke du kan det, så gør det selv. Han er ikke klar. Nej, men dit opgave var at få ham klar. Min opgave er at sætte ham fri til at blive den, han skal være. Og give ham et langt liv med musik, og hvis du presser ham igennem maskinen, så knækker han. Og så ved vi begge to, hvordan det ender. Nå, så har du fået det ud af ham, du kunne. Det er fint. Stik du bare af igen, som du plejer at gøre, når det bliver lidt svært. Tag tilbage til London, så kan vi se, om John vil give dig en chance til. Eller hvor fanden du ellers synes, det er vigtigt at være hos din familie. Så siger vi tak til X-Factor. Ej, okay, Susanne, giv mig lige en chance mere. Hallo? Kom godt hjem, Oliver. Sæt dig ned. Tror du, jeg er en fucking amatør? Nej. Du er godt klar over, hvad vi er på spil her, ikke? Alle sammen. Om 48 timer åbner du Skanderborg foran 40.000 mennesker. Og som den første dansker nogensinde, så skal du spille på The Rocket i London. Er du klar over, hvad det tv-show kan gøre for dig? Det tv-show, det giver dig adgang til hele verden. Nailer du den, så sparker vi alle døre ind. Og alt det lort, du går og slås med, det er væk. Alt sammen. Hmm? Men du kan selvfølgelig vælge at være ven med en idiot og pakke hummer ned på havnen. Indtil du en anden dag bliver slået ihjel i slagsmål. Og der er ikke nogen, der kommer til din begravelse. For der er ikke en kæft, der aner, hvem du er. Eller du kan blive stjerne. Og hele fucking verden vil kende dit navn. Det er svært valg, hva'? Pis af med dig. Lad os blive min tid. Skrid. Elliot. Jeg prøver at tale med dig. Ja, man kunne da godt tænke at snakke om. Sangen ikke er god nok, er det det, du vil snakke om? At jeg ikke må hænge ud med Oliver, eller at jeg ikke skal tage afsted på tur, fordi jeg ikke er klar. Jeg er gravid.
Det kan jeg ikke. I've done things I just can't change. Just like clouds that full of rain, I carry with me all this extra weight. I've got to let it drain. You had nothing to die for. What you needed to die for. There's birds in the trees that sing for even the night falls. The sunrise won't be nothing at this day.
What the hell you talking about, love? I thought I was doing this for us. You know I just played my part. You said if you leave me for that world, I won't be here when you return. But can we just go back to start? It just hold me and say you're not leaving this way, 'cause I'm about to lose my mind. This mess that I made, don't you say it's too late. Can I die in your arms one last time? 'Cause all my mistakes, they led me straight into you. Remember you said to me, regret is for fools. Been crashing and burning like I always do. But all my mistakes, they led me straight into you. I messed up like I do, but regret is for fools. Now I praise my mistakes, 'cause they led me to you. Yeah, they led me to you. Hello, you reached Lily. Please leave a message after the beep. Hey Lily, it's John. So glad you decided to join us. Amazing work you've done with Elliot. We have a studio ready and a line of top artists just dying to work with you. Welcome to London. Så er vi her, bro. Alt. Vi har arbejdet for. Står fandme, at du nailer den sang. The make or break, baby. Jeg kan ikke det. Jo, du kan det her. Jo, du kan det her, Bosch. Hey, du kan det her. Siden jeg mødte jer, ikke? Jeg har mistet min bedste ven. Mit arbejde. Min båd. Mit fucking hjem. Okay. Så lad være at snakke til mig, som om jeg er et fucking barn! Okay. Fint. Det er godt. Hvad mere? Hold din kæft. Hvad? Hold din kæft. Hey, kig på mig. Jeg har aldrig haft en egen familie. Forstår du det? Ligesom dig. Alt jeg har er musikken. Bro, jeg har sat sig alt. Forstår du det? Jeg er ikke nogen stjerner ligesom dig. Det er jeg ikke. Men jeg har musikken. Og jeg har min familie. De er min familie. Men ved du hvad? De er også din familie, mand. Min familie er død for mange år siden. Nej, sig ikke det. Sus er din familie. Jeg er din familie. Dig og Lily, I to er også en familie nu. Kan du forstå det? Kan du få ind det her?
sammen mistet. Det har vi. Men det er kun én ting, der er værre. Det er tab til frygter for at miste igen. Gør ikke det. Okay. Hvad laver du her? Jeg tog ikke telefonen den nat, far ringede, fordi sidste gang jeg gjorde det, og gangen før, der var der andre kvinder. Og jeg var bange for, at hvis jeg tog røret, så ville han sige, at det var slut. Så jeg lod den ringe. Hvorfor sagde du aldrig noget? Fordi du elskede ham. Det vil jeg ikke tage fra dig. Det var ikke far, der ringede til dig den nat. Det var mig. Fra hans hotelværelse. Jeg var taget ud for at finde ham. Men jeg kom for sent. Og det eneste, jeg kunne tænke på, det eneste, jeg havde brug for, det var min mor. Men du var der ikke. Og jeg har bare savnet ham så meget. Jeg savner dig så meget, mor. Min lille skat. Welcome to Rocket, the show that finds the brightest and the shiniest new stars from all across Europe and then propels them into musical eternity. Now tonight, we are honoured to have with us a very special guest. In fact, it's our first artist from the small country of Denmark. So please, put your hands together and welcome the one and the only Mr. Elliot Winter. Hello, sir. Nice to meet you. Well, nice to meet you. I think they quite like you, judging by that. So, Elliot, well, all I can really say is, well, wow, what a journey you are on. Yeah, it's been pretty wild. I mean, do you sometimes feel you're still on the boat? Nah, my boat burned down, actually. No, I'm just saying that because up until recently you were working as a fisherman, weren't you, over in Denmark? But, well, now look at you. Look at how far you've come already. Look at this young man. Ladies and gentlemen, please. Yeah? Still a fisherman. You're still a fisherman, yeah? Well, you're going to get some really big catches. I can see that in your career, Elliot. Now, you're here tonight to play us your breakthrough hit, aren't you? It's a love song which is racing up the charts. And because it's a love song, Elliot, it kind of naturally begs the question, which is there anybody special in your life? I mean, who do you write this song for? When you play and sing this song, is there anybody in particular you think about?
Ja, lidt. I mean, I wrote it for all of you guys. Yeah. Yeah. Well, all us guys are really excited to hear this song, Elliot, so please give it up for Elliot Winter and his very own I Hope This Song Is For You. Thank you. Baby, I'm pregnant, she said, and I saw my whole life flash before my eyes. So much for planning ahead, we gon' be alright. There won't be a right time. Oh, I said I am way too young. I'm just a kid, I can't raise one. It feels like my life is over, feels like my future's crushed. And I'm gonna miss the times when it was just the two of us. I don't ever want to let go of everything that I love. It sure feels like dying, saying goodbye to my beautiful life. Daddy, I can't sleep, she said. Can you leave the light on? Please sing me my song. And I can't help but think to myself, those green eyes and brown curls turned into my whole world. She's growing up so fast. If only I could make it last. It feels like my life is over, feels like my future's crushed. 'Cause my baby's getting older, tomorrow she'll be all grown up. I don't ever want to let go of everything that I love. Turn off the lights and say goodnight to my beautiful life. Pack the bags and ready to go. We look at each other, she looks like a mother, off to chase dreams of her own. She cries in the backseat as we wave at the taxi. Oh, our baby's moving now, leaving this home an empty house. Feels like my life is over, feels like my future's crushed. And
And I'm gonna miss the times when it was just the three of us. I don't ever want to let go of everything that I love. It sure feels like dying, saying goodbye to my beautiful life, to my beautiful life. Baby, I'm pregnant, she said, and I saw my whole life flash before my eyes. Through the fields, thinking to yourself, this is too good to be real. Have you ever seen a castle in your dreams? That's what it sometimes feel like to me. Oh, oh. And I know now every part of me says you. So I'm letting go of everything I know it's true. Honey, I'm so high, lost my way. Honey, I'm so wild, about to fail. Have you ever been feeling so alive, thinking to yourself, this is too good to be right? I can break the rules, but never these change. If you don't love me now, you probably never will. Oh, oh. And I know now every part of me says you. So I'm letting go of everything I know it's true. Honey, I'm so high, lost my way. Honey, I'm so wild, about to fail. I'm telling you. And I know now every part of me says you.